Ja, og mere præcis, så er jeg kommet til et byhus i Rønne, og står i haven, godt nok under et halvtag, for det småregner faktisk lidt lige nu. Men jeg står og kigger ud på en mystisk dingenot, altså det er sådan en pind, der er sat op ved siden af en flagstang, hvor der er påmonteret et kamera, som peger, ja, rigtig gættet, direkte mod nord, fordi den skal selvfølgelig fange nordlyset. Og jeg er som sagt her i et byhus, og haven den tilhører dig, Jannik Holgersen. Og det er jo dig, der driver hjemmesiden nordlysvarsel.dk og også Facebook-siden Nordlysvarsel i Danmark. Og den har kørt i 4 år, og du er allerede oppe på over 300.000 medlemmer. Det er imponerende. Altså, hvorfor tror du, at folk er så interesserede i nordlys? Jeg tror generelt, at vi mennesker, vi savner connection til naturen. Vi savner at være ude, og hvor der ikke er så mange skærme, der forstyrrer os hele tiden. Vi savner ro i vores nervesystem, og det får vi at være i naturen. Og når vi så får sådan en oplevelse, som for eksempel nordlys, når himlen åbner sig med de her farver, så bliver dit sind stille, og det er jo en ultimativ form for meditation, du får, fordi du er i naturen, og du får ro på sindet. Så jeg tror, det er det folk, de sådan ubevidst hungrer lidt efter den her connection til naturen. Og når man så følger dig på det her nordlysvarsel, hvad får man ud af at følge dig og dine opslag? Jamen for det første, så er vi jo 5 administratorer i den her gruppe, for det er en stor gruppe, så der er mange mennesker, der hjælper mig, og det er jo meget taknemmelig for. Og i gruppen, der får man jo fællesskab, og der får man jo noget beskrivelse omkring nordlys. Og så har jeg jo selvfølgelig min nordlysvarsel hjemmeside, hvor man kan tilmelde sig nyhedsbrev og de her sms-tjenester. Og der får man jo en masse læring og viden omkring nordlys i Danmark. Og så er jeg i gang med at udbygge en rejsevejledning også til dem, der skal op nordpå og se nordlys. Hvis man nu bare ikke kan lade sig gøre at se nordlys her i Danmark, så er der jo nogen, der rejser nordpå. Det har jeg jo også gjort gennem mange år, så den viden vil jeg også gerne dele videre. Ja, fordi selvom man kan se nordlys i Danmark indimellem, så er det selvfølgelig bedre, som du siger, at komme så nordligt som muligt. Den her uge, så er det jo så Dark Sky Week i hele verden. Og du mener også, det er en god idé at sætte fokus på det her med en mørk nattehimmel og lysforurening. Hvorfor? Jamen nu er der jo flere steder i Danmark, der er blevet certificeret som Dark Sky-område, blandt andet Møn, og det giver jo noget turisme. Og det tror jeg, altså Bornholm også kunne få glæde af, fordi nu har jeg jo det her enorme community omkring nordlys, og Bornholm er et godt sted at se nordlys, fordi der er mørkt mange steder, men vi skal også passe på det. Så der er mange gode steder. Kunne vi få dem certificeret, så der kunne komme turister, og vi kunne få nogle flere indtægter til Bornholm omkring nordlysturisme og outdoor. Det vil jo ikke gøre noget. Ved du hvad, jeg ved, du har nogle gode idéer til nordlys. Det vender vi tilbage til lige efter et stykke musik. Jo, og vi er stadigvæk i ly for regn her. Jeg ved ikke, om det er det allerbedste ved at se nordlys her i dag. Men som sagt, Jannik, det er jo sådan, at du her lige aktuelt har sendt noget nordlysvarsel ud. Så hvad er det, vi skal holde øje med lige her de kommende dage? Jamen, det er, at nu er der chancer igen for nordlys på himlen, og det er jo altid det med nordlys, det er jo noget med timing. Det er hvornår det kommer, og er det klart vejr, og er der måneskin. Og vi er så heldige, at det er nymåne, det vil sige, at der er ikke noget måne, der forstyrrer. Så ser det ud til, at vejret bliver godt fredag aften i det meste af landet, så hvis alt går vel, så skulle der komme noget nordlys på himlen. Vi er nede i de moderate mængder. Det er ikke de der kæmpe storme, som vi fyldte i medierne her i januar og sidste år flere gange, men man ved aldrig, hvad det kan udvikle sig til. Men lidt har også ret. Ja. Men er det sådan, at den her vinter har budt på usædvanligt mange meget fint nordlys set fra Danmarks side? Ja, altså de sidste par år har været helt ekstreme, og det er fordi solen har en cyklus på 11 år, og hvor den er meget aktiv lige nu. Og den er så lidt for nedadgående, men det betyder ikke, at der ikke kommer nordlys. Det betyder bare, at der bliver længere imellem, hver gang der kommer nordlys. Og det er jo derfor, det gælder om at følge med og være klar, når det sker. Du har jo så fundet en niche her i forhold til det her med himmelrummet og har fokus primært på nordlys. Men jeg ved, at du er jo fascineret af universet sådan generelt. Stjerner, planeter, galakser og jeg ved ikke hvad. Altså, hvad er det, som du synes er så fantastisk ved at kigge op? Jeg tror, hele mit liv, siden jeg var barn, så gik jeg udenfor og kiggede op på den her stjernehimmel og funderede over, hvad der var derude. Og var der noget andet? Var der noget, jeg ikke vidste, der ikke var der? Jeg tror, det ligger i mange af os, at der er noget spændende. Nu kan vi også se Artemis 2-missionen til månen. Det har jo fyldt vildt. Jeg har jo siddet hele natten og fulgt med. Man kan sige, at jeg skal alligevel holde øje med nordlys. Så det var en bonus for mig, at jeg også kunne sidde og se den her mission flere dage. Altså, vi som mennesker, vi er meget fascineret af det, vi ikke ved noget om. Og det, der kommer frem nu, de her år med mørk stof og så videre, hvad er det, der er derude, UFO'er og så videre. Men vi lever i en tid, der er super spændende. Men er der også den der fornemmelse af følelsen af ydmyghed, hvor
hvor lille vi egentlig er. Ja, præcis. Når man er derude og kigger op, man føler sig utrolig lille og ydmyg, og jeg tror også, det gør vi os, når vi er ude i naturen, og så får de her oplevelser med det her enorme himmelrum, vi føler os lille og ydmyg, og måske har vi lyst til at hengive os til noget, der er større end os selv. Du skal have tusind tak, Jannik, for at gøre os en lille smule klogere, i hvert fald på nordlyset. Jeg ved ikke, om jeg er blevet klogere på universet, og det, at det udvider sig, og solen engang brænder ud. Det tager vi en anden dag. Tak skal du have. Værsgo.